12 kilo. Prøv lige at tage med ro. Det er mig. Jeg kan være for min mad, fordi jeg tog det. Jamen det er det. Den kommer nu. Den er knap så stor. Det er nok noget af det samme. Det er så lever den her fisk går, og så trækker vi lige hen til Robert. Han har nemlig også fisk går. Fisk. Det er en 10'er, den der. Den sætter op på lige. Kan du hjælpe?
Har du lige kameraet, eller lige en billede? Med lus. De finder ikke dem. Ej, den er god. Den er rigtig fed. Sidder kun lige sådan, ah, det er han ikke. Ej, det kæden.